ferie. En hel uge. Yes, men du, kan vi aftale det, eller? Det synes jeg da helt sikkert, vi kan. Fordi selv en god idé, så stikker jeg. Stikker jeg sgu af en uges tid. Ja. Her over posten. Og, altså, okay. Du og mig sidder lige med et møde her. Jeg tager ud en uges tid her over posten. Har fået Tue Møller til lige at passe live til rotten. Og ja. Du er ikke så meget inde i... Nej, det er lidt nyt for mig jo. Ja, men John og jeg, vi kender jo hinanden fra... Vi har lavet live. Hvor mange elementer var det, du sagde, der var? Det kan jeg ikke huske. Altså, der er 4 elementer. Ja. Ja. Og så... Og hvad havde du? Styr på 3 stave. Ja, der har jeg styr okay, på. Okay, fordi der er jo forskel på 3 og så 4 stave. Okay, prøv lige at ramme sig lige hurtigt op. Ja. Ja, altså 3 stave og 4 stave, det er jo den lidt, og dem har du styr på. Så må du lige løbe dig, og så 4 elementer. Og det er 4 elementer? Ja, okay, godt. Så skulle den også være der, tror jeg. Ja, og 2 live til rot. Ja, ja. 2 live til rot. Ja, skal jeg lige? Ja. Men hvor mange? Nej, vi har i hvert fald lavet intuitive livestream. Livestream, ja. Men nu skal jeg så prøve at overtage. Nu skal jeg den prøve. Ja. Ja, fordi ja, jeg synes, du er god til det der. Du er god til det der. Så er der bare det med tarotkortene. Ellers så må du sige, at der ikke er nogen tarotkortlæsning, og så må du sidde og sådan holde sådan ligesom i gang. Men der vil være nogen, der skal have en læsning. Ja, så bliver jeg nødt til at... Ja, live tarot næste gang på Løde med Fanen Fællesskab. Det er nemlig der, du kan se, hvornår det bliver. Det bliver med Tue Møller. Og jeg glæder mig til at tage godt imod alle sammen. Ja. God rejse. Tak for det. Ja. Ja. Og tak. Så holder jeg visen i gang. Vi ses. Vi ses.